Halløj, og velkommen til Jorden er giftig. Det spiller vi sammen med Saiki, Isco og Golden Jay. Og det er sådan en game, eller ikke en game mode, det er bare noget, vi fandt på, at vi må ikke røre jorden. Det er som det der Floris lava, som man skal bygge hele tiden. Og hvis man så er det der med, altså hvis man kom til at stå på jorden, så er der sådan en straf, og den ændrer sig lidt undervejs. Først var det, at man så skulle udelukke et inventory slot, men det droppede vi lidt, fordi det var lidt forvirrende nogle gange, hvis man havde minis, så samlede den de ekstra op, og så ja, så gik det så over i andet inventory slot, så skulle man til at smide en masse ting. Det var lidt bøvlet. Så blev det sådan ekstra, at man ikke med at bygge overhovedet, hvis man blev ramt. Jo, men så løb man bare sådan lidt rundt og skød på alle. Og, altså selvom man stadig var mega udsat, så var det også lidt sådan, tog lidt pointen af det. Så vi blev enige om til allersidst, at vi sagde, at hvis man rørte jorden, så skulle man dø. Så måtte man blive respawnet, og så var man med igen. Men man skal sådan dø helt, og så får man, altså ja, man skal igennem en respawn-bane, før man ligesom måtte være med igen. Så det er faktisk meget sjovt. Det lyder skuft. Det var det også, men vi fik så nogle gode games ud af det. Så I får nogle klip til det her. Du kører den stil der. Ja, okay. Jeg tænker, det er det, vi er ude i. Ej, den er heller ikke dum. Jeg tænkte sådan noget ninja noget, for det er det også lidt jo. Okay, men det kan vi også godt rocke i stedet for. Jeg tænker bare, det tror jeg, Isco har. Har Isco... Har du nogen astronautskin til Isco? No. Ej! Var det ikke for samme... Hey, var det ikke for samme sæson af, som... Nej, det var sæson før. Det glæder jeg mig til lige at finde os. Jamen, vi glæder os også rigtig meget. Min spil så langsomt. Er det fordi, jeg trykkede på Join Sarkis game? Helt ud fra, eller? Altså, vi er du inde i vores lobby lige nu? Okay, jeg loader stadigvæk. Skide godt. Så hvad er det også for noget? Så en gang på Super Bowl aften kan jeg få lov til at have mit amerikansk fodboldskin på. Hvad er det for noget? Mest jorden er giftigere. Ja. Der er det lige, at det er et rigtig godt spørgsmål. Ja, det er nemlig. Der er ikke rigtig der er, jo, jeg har den der. Som så ser lidt anderledes ud, hvis man tager afspillet. Ja, du kan tage, så er det også lidt ninja-agtigt, hvis du tager okay, den sådan. Okay, så kan vi ninja-stilen. Ja. Du tager den uden det der, så er det sådan noget ninja-agtigt. Ja, uden drage, ikke? Ja, præcis. Så er den også lidt ninja. Så er det Jesper, okay, hvad har du? Det kan faktisk være hver vores farve, hvis vi har lyst. Ja, den har jeg også. Har du også det? Okay. Det kan være hver vores farve. Skal vi rocke den alle sammen så? Er der så mange forskellige? Jeg tror, der er fire farver. Der er rød, blå, sort og lilla. Hvad den hedder? Hybrid. Hvem vil være hvem? Jeg vil være lilla. Isco, du skal bygge lidt. Der er ikke over langt der imellem sten og træer. Ja, du skal bygge lidt, Isco. Okay, men det kan vi også godt sige, hvis det er gulv ind i et hus, må man heller ikke. Fordi så kan man komme ned i kælderen nu. Hvad er det for en ting, jeg har taget mig med til, så skal jeg bygge jo? Ja, nemlig. Det er lidt spændende. Det var eddermed en god test. Lilla pumper minis. Alrighty then. Er det derinde, er det jord? Det er guld, der er derinde. Det er det, jeg spurgte. Det er det samme som med hus. Om nederste, hvis nederste lag af et hus, det er jord. Så er det der også. Hvad siger du? Hjørnepunkter er nede på jorden. Ja, det er bare... Så længe man er på sit bed. Ja, så er det fint. Det er godt, min pickaxe kan nå det her. Hvor mange matcher altså, jeg synes, har... Jeg bruger lige så mange mat, som jeg har 500. Jeg har 600, men jeg løber også på det kønne bygger lige nu. Ja, det er jo smart faktisk. Og dem der... Hvor I derovre? Det er altid noget, vi har zone med, så at sige. Det er rigtigt. Det skal vi ikke tænke på endnu. Sådan er vi søde, når vi prøver at spille hinanden af, Jesper. Din lille terrorist. Drenge, jeg rammer jorden. Jorden. Ja, så havde jeg smidt min ace. Ja, det, når man sådan går af zipline, så går den af selv. Det er ikke lige tænkt over. Ej. Hvis vi er heldige, tager de zipline. Der er en, der tager zipline. Syd. Syd? Ja. Han er ramt. Snipt. Vi skal egentlig tilbage mod det, hvor vi kom fra. Ja. Ja, vi bliver lidt pusset. Ned og løbe væk. En af dem ramte 100 skjold. Ja, det er noget for kurven, skal jeg høre. Altså. Det er lidt spændende, Isco. Ja, det er vores egen lille borg her. Ja, de pusher på stedet bagfra. Hvorfor er de pusher, drenge? Vi har givet jer 400 damage til dem. Jeg blev snipe. Der er en, der er han tæt på. Han er tæt på. Jeg tror, I var langt væk, stadigvæk. Jeg er ikke røg. Nej. Jeg skal bare ind i det. Prøv at komme ned. Jamen, den ene over dig er ramt en del. Nej. Jesper, han hygger sig. Jeg ramte den ene. 100 på dig. Ligesom, de gider ikke rigtig lade dig være. De er bare, vi følger dig bare. Jamen, det er også det. Der er ikke noget healing. Der er heller ikke noget teammates også.
Kan du komme op eller sådan? Nej. Der er fire mænd, der bare jagtede Jesper. Oh. Jeg ved ikke, hvor længe. Han rørte jorden, ham der. Han skal smide dig item. Kender han slet ikke reglerne, eller hvad? Hvem er I? Nej, så... så sat! Det er ikke et dumt sted, sådan den center. Nej. Så der er planen. Hvor lander vi? Vi prøver weeping. Ja. Okay. Isko! Isko for helvede da! Kommer Saki endgame, eller står du loading? Ja, sådan lidt i loading, men må ikke jeg er på vej ind. Må ikke, vi håber på, det er tre gange lykkeskab. Vi er alle sammen inde. Let's go! Lige at nok en. Hui! Du tager på, at jeg rammer jorden. Det er noget lige selv floor for at rige mig selv. Men er der mig næsten... Ja, den ene på grund af zipline. So bad. Den her gang, det var fordi, jeg ville have mig sådan et hegn. Men der, det tog også noget af gulvet, det havde jeg ikke lige set. Hold altså, hvis jeg placerer en floor på vandet, så må jeg godt gå på det, ikke? Jo. Se, det var sådan en her, der snød mig lige faktisk. Sådan en, så miner jeg kanten, men så ryger jeg noget af gulvet også. Det skal man lige være opmærksom på. Ja, det er også tavligt. Ja, lidt. Der vi kan se båden, de skød et missil, hvor de kommer sejlende om lidt. Åh, jamen det er godt, at vi skulle extensere, er der et eller andet, vi kan connecte til? Ikke rigtigt her. Jo, hus op. Nej, det er ikke inde, det er oppe på bakken. Kan jeg komme til det her? Åh, for... Vil du have en mini? Åh, kønne! Der er en mini der. Ja, dårlig. Åh, oh, du skal lige... Hvad er det? Hernede fra, bagfra. Åh, jeg må ikke bruge det skot. Ja, der er break. Det er trælsomt. Det der med, at man sådan undlader et slot, den samler bare op i det slot, uanset hvad, når man prøver at samle det op. Du har tre. Ja. Det er snappet bagfra, jeg kan gerne bygge en væg, hvis jeg kan. Hvorfor nokker? Åh, for ham er det stærkere, så de ikke lige skyder én ting. Ja. Tårnene. En skalet. En knocked. Kom op. Åh, en er knocked. Nice. Veldig nice. Og nu samler den det der. Så vil de drikke en til mini. Prøv at bygge en vej. Oh, han løber hernede. Ja, det er lige under dig. Han nok ham der nede under jer. Jeg har 9 HP. Så lægger en derovre, ja. Nice. Jeg kommer lidt til dig, så kan jeg... De prøver at spleef på dem her. Kunne de lige lade være med det? Oh my god, ja, det her er jo ikke rigtig med til det her. Prøver jeg at lande på min. Nej, det kan godt være, at vi skal bygge flere af gangen, så vi har flere veje, vi kan komme ind. Ja. Der er lige den der. En herude. Hop op. Han ramte 100. Han er laseret. Han er nice. Længere ned. Jeg tror ikke, han har nogen mats. Ui. Han har lidt. Ja, han er. Ved du hvad, jeg suser en udskubber. Okay. Hvad var han henne? Jeg suser en rocket. Nej. Da. Nej. det er rigtig uheldig timing, Jesper. Er det for en mange mats i det der, gør han ikke det? Jo. Den kaldte du ikke lige så hurtigt nok, det er uheldigt. Lad os prøve bare rundt, Matt. Åh, han står lige der på mig. Ja, han er på mig, der. Han har det. Han har rimelig liv. Nice. Yeah. So close to throw it! Glad for i vand. Ja! Der vil jeg bare lige sådan gøre det hele lidt mere, altså samle det lidt mere, sådan at det var connected til Matt. Spændings for lige stige lidt. Og så lige der sætter en cone. Bum! Og så nåede jeg at gribe mig selv, men der var ikke noget. Ej, det... Det er stadig... Det er altså lovende, at vi lige vender andet game. Easy clap. Ja. Vil du så sige, at jeg starter med et slot mindre, fordi at jeg nakker Jesper? Nej, det er lige meget. Okay. Ellers skal man droppe alle de mats, man har. Okay, okay. Man må slet ikke bygge resten af gamet. Den er nem. Okay. Så skal man have holdet til at carry. Men må man godt farme for holdet? Jeg kalder det der, det er en rigtig god regel. Jeg rammer nok jorden. Altså, Squirty, der er mange bygninger, men ikke så høje. Du skal bare bestemme dig for et eller andet. Okay. Det er et meget nemt job, du har fået. Ved hold. Godt valg. Tak. Jeg kan se heroppe, så er der ikke så mange bygninger. Nej, men det ved jeg godt. Men det er tættere på det her. Der er hække. Hus. Det er der. Og Saki, han blev rigtig god til at smadre hække. Jeg har smadret 500 hække. 500 hække. Ja. 500. Vi er ikke alene. I hvert fald 2 hold, mindst. Der er 2 lag mere. Jeg tror, det er den her by, hvor Dorkhaus er. Nej, den lag, hvor det er. Hvorfor er der 1000 mennesker?
Ja, men det, det er for der to lag mere. Det, det er derfor. Der er en, har en shotgun herinde. Det kan jeg ikke lide. Nok. Han bedre mere. Der er en til. En mere. Han er ramt 90. Kom, kom, kom. Han er APG. Åh, oh, han er lige ved at speak mig ned i. Sidder hernede. Mag. Der kommer en til. Der kommer en til. Ja. Han er død. En nok. Ikke han. Oh, super mate. Please lige have en masse match her med. Han havde lidt. Og nade op. Low. Et HP er død. Åh, oh, det er der. Er der flere? Oh my god. Ja, når kommer de. Løb op nu. Det var ikke, okay. jeg synes, der stod edit der, det gør det ikke. Vi skal sådan ret langt, faktisk. Det er lidt, det er ærgerligt. Kan vi rest her? Træk om der er worth it, nej. Jeg tror, vi lige så skal rykke. Kan vi, hvor mange med tager du? 500. Okay. Lama, der kan du vist have. Nej, det kunne være vores lama. Jeg håber rigtig meget, du var lama derovre. Ja, det er en lama, ikke? Jo. Ej, kan du nå dem? Åh, det var godt, der var break der. Så. Jo. Jeg kan nok lige have noget healing med, tænker jeg. Jeg bliver der med sådan en sniper. Så skal jeg over mod Saki. Åh, oh, fucking hell! Nej. Drenge. Der er nogen, der begynder at skyde efter mig. Nej, der er nogen, der begynder at skyde efter mig. Men det kommer de. Jeg kommer da til det, hvis de vil med. Hallo. Drenge. Run! Han tænker sikkert, hvad... Stod jeg på sten? Jeg stod på stenen, gjorde jeg ikke? Jeg ved det ikke. Okay. Jeg ved det ikke. Som man ser det. Okay, jeg må ikke bygge. Jeg løber. Når der ikke kommer ud ved den her rebooting, så gælder det lige om at bevæge hurtigt, fordi ellers så bliver skubbet af og ned. Så kom ud på min ramp hurtigt. I får lige nogle jeg tror, jeg rammer nok væggen, eller gulvet der. Jesper. Nå. Der løber jeg også på jorden. Okay, så Saki, du skal have min match. Det er jo ikke en straf at løbe på jorden. Jo. Kom op her, Jesper. Jeg tager gerne den med at løbe på jorden. Jeg fører bare en tilfældig skud over af. Saki. Jeg kommer muligvis til at spleef, Jesper. Nå. Det er sgu det dig og mig. Jamen, jeg kan ikke... Kan du bygge... Jeg kan ikke få massen op til dig. Der er lige en mini her, du en af. Tak. Ja, det tror jeg sgu også. Bandits, det kan ikke hjælpe ret meget med. Hvad fanden skulle han med bandagerne? Han skulle have de bandager der. Fordi så kunne han selv overleve jo. Oh, look at me, okay. I am the edit guard, eller noget. Okay, I kommer også over på en, der sådan, der begynder at grine, og så skulle... Det er mig, det der. Så rigtig akkad, når I kommer igen. Ja, to gange. Han er egentlig den her. Han spliffede mig ned! Han spliffede min kasse, og jeg Nej, han er virkelig stille nu. Jeg kan pickaxe ham måske. Oh my god, han spliffede kassen, så jeg røg ned på jorden. Nej! Oh my god, pick up bug. Han er stille. Han er en, der er hvid. Ja, han var en fjeldsad i hovedet hvid. Knocket en. Jeg hopper bare ned og begynder at farme videre. Fuck, kom med. Hvor lang er vores vej? Den er okay nok. Exist der. Det eneste er rimelig langt igen til Exist der. Det er sådan lige midt imellem så. Jeg så kun dage til den sted. Ja, det ligger lige der. Jeg har knocket en. Jeg var lige en af første ham. Tror vi skal ændre reglerne igen, så kunne vi bare kan løbe dernede næste game. Man skal være oppe på bedsen eller eller andet. Okay. Det tror jeg også. Jeg forstod heller ikke helt det. Nej. Det der med, at man bare måtte løbe ned på jorden. Det med, at man ikke kunne bygge, altså der, hvis der var nogen, der skyder på mig, så er jeg død. Det gjorde ham der bare ikke. Han stod med ryggen til. Jamen, hvis du ikke må bygge, og du stadig kun må være oppe, så giver det bedre. Ja, du skal stadig være en del af holdet. Jeg blev sniped. Ah, det var heldigt. Okay, så hvis man rammer jorden, må man ikke bygge, men man skal stadig være en del af holdet. Ja, men altså, hvad nu, hvis man så bare, hvis man rammer jorden, at man så, altså princippet skal dø, men ikke helt, altså man, så skal man bygge op og nok sig selv. Og så hvis det er i storm, så er det selvfølgelig bare uheldigt. Og så skal man smide alle sin match. Og det må holde sig ikke tag. Så er det selvfølgelig ikke permanent, men så skal man lige til farmen meget for at sådan være med igen.
drop alle inventory spots og kun have to. Eller, ja. Man kan også bare smide alt, så starter man over, altså helt over igen. Ja. Okay, altså man skal bare dø, er måske ren, fordi ja, i game, der kan du bare lade være med, altså, og så skal man, så skal man blive rebootet igen, er det du mener? Ja. Okay. Så med røgjorden, så skal man dø, okay. Helt reboot igen, okay. Yes, yes. Jeg tror også, det er nemmere at holde styr på. Så hvis du røger jorden, så du skal rebootes igen, for du må være med. Ja. Så, det er jo endnu bedre. Jeg kan bare røge jorden, og så bliver jeg kævet hele vejen igennem. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg skal tælle den der, som jeg ramte jorden vej. Det lyder risky. Altså, du optager jo ikke, så der er ikke nogen, der kan sidde og se. Jeg ramte helt sikkert ikke jorden. Nej, I skulle kunne aldrig nogensinde ramme jorden. Det kunne man aldrig finde på. Godt lige at sagt, der er en trap hernede. Hvis jeg ikke. Hvis der er en trap hernede. Godt, tak, Disco. Nu ved vi det. En low. En nok. 54 hvid. Hvorhenne? Knocket en. Nice. Der var en i sort skin. Der er en til. Okay, vi skal næsten bare ind, og så prøve at få rebootet derinde. Ja. Han er ramt. Det er det altså ikke engang i jorden. Nice. Nej, det er det ikke, for jeg ligger på en sten, men Nå. Så det men... Åh, oh, der er han. Du glitcher igennem det fordøj, jeg kan også prøve med at hoppe dernede. Jeg skal prøve lige. Nej. Der er ramt. Jeg har ramt. Jeg står her. Okay, vi skal op ud. Vi skal begge død. Jeg er ikke død endnu jo, men det, jeg overlever ikke det her. Mini så P90. I samme kiste, altså. Ja. Okay, du har altså bare testlokket. Ja, det har du. Jamen, der er et eller andet. Jeg sagde, I skulle løbe på jorden. Amen. Så er det oppe, Isko. Hvad skulle du? Jeg misklikkede, og så ramte jeg det gelinde, jeg stod på i stedet. Et no-skin laser. En er på at komme her. Han laser ham derunder. Lige for ham lidt. Han røg ikke så langt ned. En er laser. Hvordan er han ikke ud om det? Ja. Fik du ham? Ja. Jeg nok en, ja. Fødselig. Nice. Ja. Yeah. En kone derinde, der er min. Fed. Ja. Nå, Jespers kort. Det tager du. Ja. Sidder ind i busken hernede. Ish, ish. Tror måske, jeg kan snipe, men tror, at kigge på mig, men sniper. Ja, nok. Nice. Altså, folk sådan ser også i løbet af gamet, hvad de tænker. Jeg tror, de tænker fucking gamers. Ja. Skal vi få ikke lige her? Skal jo lige sidde... Oh, det er ikke skal jeg være klar til at hoppe. Jeg burde måske have bygget en væg. Men... Det er nok det bedste at fight. Det er det her hus. Ja, det er dejligt bredt. Ja, det er det. Lige for de skyld ja, vi kan løbe den der vej. Der er lidt nej, ikke. Det kunne de, hvis der var lysvær, så ikke. Men ellers... Ja, det er det der big hole til dig, Jesper. Hvor? Lige en nok. Nice. Han er førstet. Nice. Han... Nej, jeg har ikke nogen sniperskudder. Så stille lige der. Nok en mere. Oh, ja, han er nokket. En om 105 også. Der er en mere der. Hvorhen? Han død. Snipe! Nogen der har begge i skud. Det kan være han har her. Ham her. Sådan der, nu har jeg skud. Den ene er hvid derude. Den er død. Jeg prøver at kravle. Er der en, der kan bygge floor? Så kan jeg lige kravle op på den der ramme. Snipe! Nice. Jeg har skyder efter dem, det er fint nok. Står sådan her. Ja. En op på laderen. Han lige ikke lige mig. Snipe 105. Nice. Først død. Nå, du får, ja. Please first, bro. Du er i hvert fald mad. Ja, der kommer ja. En anden. Ja. Okay. Hold da, hvad du lagde sammen der. Jeg vil lige have ham der. Ja.
Ja, det er sgu. Han har ramt skjold om under dig. Men hvor er der to? Der er virkelig min skjold. Ja, det så jeg ikke. Wait. Nej. Der var sådan en, der blev derinde og rebootet. Wow. Hvad er det min? Tækker en i stormen. Han har ramt på lidt skjold der. Han er nede i hovedet på dig. En der sætter på dig. Jeg er 116 mats. Ja, 500. En død. Prøv at se, om jeg kan komme op og connect på det. Er det inde det her? Jeg tror ikke det er. En til død. Jeg er ikke match til det her. Jeg har ikke lyst til at komme til at sidste, men jeg ramte min vej. Der er to under mig. Det er to sidst. Sidste to lige under mig. Ja, åbnet noget der. Knocked. Nice. En tilbage. Ja, det var et uheldigt tidspunkt, du lige valgte at spise på en måde. Det er faktisk rigtig uheldigt, at jeg lige griefer holdet der. Det kan jeg godt se. Ham der tænker bare, jeg piker med. Kom her, mate! Jeg nåede at redde dig, Saki. Don't worry. Se, det er jo... Jeg ville spise, hvor jeg troede, han lå. Hvordan fanden var det connected til det, du stod på? I don't know. Det forstår jeg da ikke. Nå. Har jeg nok... Jeg har lige præcis nok, Mats. Den står rigtig træls, den lame her. Sådan der. Okay. Jeg tror også, jeg er nok match til lige at nå ind til det break. Ja, ja. Lige præcis nok match. Nu ryger mine ting ud. Jeg har en fiskestang. Den nederste key spiller lidt noget lort. Jesper. Nå. Så står han på jorden. Jamen, det er flores inde i huset. Ja, det er rent, det er også en gråzone. Men om i jorden er gift i virkeligheden, vil man også tælle det med, tror jeg. Jamen, det er også det. Det er ikke for sjovt. Det er totalt hardcore mode. Nej. Ikke sæt cones hernede. Du kan gå hen og stå ovenpå, og så bare hoppe væk. Jamen, så bliver man sådan skudt af, og så rammer jeg der jorden. Ja, også hvis man sidder sådan ved forruden-agtigt. Ja, du bedst. Jeg tager den. Ja, så skal jeg bare hurtigt væk. Jeg gør lige sådan, altså hvis der du rører den af mig, så griber jeg dig. Ah, okay, skide godt, skide godt. Jeg har faktisk et spørgsmål. Ja. Det er lidt en gråsyn, synes jeg. Ja. Du bygger cones ind i et hus, ikke? Ja. Hvis der så er lidt hul imellem... Ah, det må du, der må du godt gå imellem. Du kan ikke hoppe fra hver til hver. Klar, I skulle til at se noget her. Lignede den så. Ja. Hvad er du ude i? Hold shit in. Ej. Jeg skal lige få en reboot. Wow. Jeg skulle lige til at sige, øj, hvor er jeg god, eller. Jeg har spillet Counter-Strike, der hopper jeg stadig på scroll, det gør jeg ikke i det her spil. Oh my god. Ja, de er først til vest. Den ene er cracked. Det gjorde de for mig. Det er jo smart nok. Og der. Wait, de bygger også ko. De laver også noget mærkeligt. Hvor er han henne? Noget. Du kigger på ham. Og der? Nej, men det var ikke sådan navn. Åh, ja, det er sådan. Nej, ja, det er sådan. Ja, noget 1HP. Nå, hvor er med dash, Jørgen? Nej! Hvor? Ja, man rammer jorden. Han spliser mig. Åh, suk, det var det. Ej, det var selvfølgelig. Her skal man lige sjove, for så er jeg rømmet ned fra den kant. Og jeg lige ved den ved hoveddøren, det må jeg jo ikke. Fuck, jeg har landet på stakittet her. En sniper i første test. Der er allerede kastet granater på mig. Jeg er sådan lidt i en gråzone. Der er din gråzone, Isco. Hvad har du nu gjort, Isco? Jeg tænkte, det her ikke. Hvis du kigger herover, så er det jo... Okay, nu er jeg så nede. Det er jo døde, det må jeg sætte, Isco. Det er lige meget. Jeg har 20 mats. Ikke dig. Jeg har nok ikke den. Jeg har 60. Det var en trap. Jeg er nødt til at løbe herinde, for jeg dør i stratten. Så jeg skal rebootes. Fuck, jeg fik chok! Men I skulle aldrig tro, det går for gråzonen kommer den her gang. Der er mange gråzoner i det her sted. Jamen, det er det. Jamen, det var fordi, at det var
gulv oven på en sten, fordi det var den der forhøjet bygning. Ja. Ja, men jeg spørger bare, når den næste gråsorden kommer. Jeg kunne ikke helt finde ud af dem. Ja. Skal 5-5, så nok hjemme cirka 35 i. Jamen 5-25, så hvis jeg starter streamen sådan i hverdagene omkring kl. 3, det passer meget godt. Ja, det gør det. Jeg tænker også, ja. Hov, jeg mødte ikke. Sådan der. Nu mødte jeg. Det er så spændende at følge med i, hvad du går og laver, Jesper. Jamen, jeg vil også gerne, jeg tror heller ikke sige noget, jeg vil også gerne lige sådan, der blev sagt bag behind the scenes. Se, hvor langt jeg kan nå. Jeg har fucking skudt mig, okay. Oh shit. Hvordan? Ja, de står nej, ikke en ace. Ja, blue. Står begge to oppe bare siden. Ja, jeg var tæt på at jamme juletræet på sniper, men... Okay, jeg skyder bare hjem hovedet på begge to syge. Jeg er også minis til jer. Ja, jeg dropper to minis her. Minis yes. Fordi de to andre. Han rød ned. Han tog lidt for damage, jeg hører mig. Stod lige bag os, lige bag os. Hold på isen. Åh, fuck. Skaldet. Nok. Åh, giv mig lige nogle mats. Mate, giv nogle mats. En mere nede på dig. Har du mats, Kønne? Ja, okay, jeg splitter. Ja, tak. Han har ramt 30 skjolde. Åh, fuck. Han er ved. Han er fat. Han er fat. Hvad fanden lavede han der lige pludselig? Så kommer han bare ned til jer, så... Øj... Jeg har 60 match tilbage. Nej, 50 match. Han er 27 hvid. Åh, line dans. Det ser de ikke komme derned. Han er 105. Okay, de snipede så mange gange, de to. Nice. Der er en ud. Oh, big save. Yeet. Der var jeg sgu lige ved at lave noget big fuck up siger. Ja. Er du nødt lige at redde med kogen? Det er en lidt scoff challenge til tider, synes jeg. Men hey, 3 wins på den. Ja. Det er ikke dårligt. Overhovedet ikke dårligt. Ej.